Her har vi 5 løg. De vejer hver ca. 85 gram, og vi skal nu finde ud af, hvor meget de vejer til sammen. Nu har vi snydt lidt og skrevet regnestykket op. Vi har altså 5 løg, som vejer 85 gram hver. Nu skal vi finde ud af, hvor meget det er. Vi starter med at sige 5 gange 5, så går vi over i vores tabel. 5 og 5, det giver 25. 5 gange 5, 25, så skriver vi 5-tallet her, og 2-tallet her. Så siger vi så 5 gange 8, og vi går i tabellen. 5 og 8, det giver 40. Så skal vi lige huske, at vi har 2 i mente. Så 5 gange 8 er 40, plus 2, det er 42. 42. Og vupti, så har vi fundet ud af, at de 5 løg til sammen vejer 425 gram. Husk 2 streger under resultatet. Vi kunne også have skrevet det op som 85 gange 5. Vi skal nu se, om det giver det samme resultat. Vi starter med at sige 5 gange 5, det er 25. 5 og 2. Så siger vi 5 gange 8, det er 40, plus 2, 42. 85 gange 5 giver altså 425. 5 gange 85 giver 425. Og 2 streger under resultatet.